Her hvor vi altså har de velkendte 3 minutter til tip-off, hvor holdene lige kan få banket den sidste rust af benene. Michel Diouf runder 200 kampe her, Mads. Ja. Prøv lige at fortælle lidt om hans betydning for Bakken Bears. Jamen, jeg synes lidt, Michael Pilot siger det selv her. Den første, eller den udlænding med flest kampe for Bakken Bears nogensinde. Og det er jo helt unikt, at man kan holde på så stor en, eller en vanvittig god spiller som Michel Diouf i så mange år. Men han har jo dannet sådan nogle relationer her, som gør, at det er attraktivt for ham at blive her. Så, så det, er jo fedt for ham og fedt for Bakken Bears. Og en anden udlandsspiller, en af de nye. Vi nåede ikke helt forbi ham før, men altså en af dem, jeg har et rigtig godt øje til i år. David Efiani. Han løber herude. Op ved midten nu. Altså ny spiller, han har desværre været ramt af en lille skade, hvilket gjorde, han ikke fik ret mange minutter. Har vi nogen update på, hvor meget han kan i dag? Altså, vi har jo hørt, at han er 100%, men han er jo han er jo selvfølgelig ikke så meget i form endnu, på grund af den skade her. Jeg så det også lidt i kampen i tirsdags, at der var lidt rust, der skulle bankes af. Skød 0-5 på gulvet, og ja, gik altså pointlys i den kamp, så vi må håbe, at han får lidt gang i den i dag, og så er jeg ret sikker på, som du siger, at han nok skal blive en vanvittig spændende spiller i den sæson her. Ja, det er jeg sikker på. Hvis man ikke ser så meget til ham i dag, så kan man altså fange ham på YouTube, hvor der er et lille highlight reel der. Og det er altså en spiller, hvor jeg i hvert fald synes, det er svært at se en begrænsning for ham. Ja. Så skulle det måske være, han holder for meget i bolden. Men ja, altså, men det, nu snakker vi jo selv med Mathias Bak her inden kampen. Altså, de ved godt, at med de kvaliteter, han har, så bliver han svær for dem også at begrænse ind i deres system. Altså, det er en, der skal slippes løs og ligesom, ja, have lov til at gøre næsten, hvad han har lyst til. Selvfølgelig med måde, men han er jo en, der kan score point på samlebånd, så og det er også derfor, så kan han score fra alle steder bag træerne, og så kan han altså komme ekstremt højt op i luften, og har egentlig også en fin midrange, ser det ud til. Sindssygt atletisk, men nu i deres træningskamp mod Groningen her inden sæsonen, der var han især dygtig til at komme til kurven, og jeg tror, han skød 13 eller 14 straffekast i den kamp, så ja, som du siger, han kan lidt af hver, der skød altså også 42% for straffe eller for undskyld for trepointslinjen i college, og det er en mand, der er svært at dække op i hvert fald. Og ja, et af fokuspunkterne her i vores lidt forkortede optakt, det har været ud og ind fra Bakken Bears, og nu når vi ikke kommer 100% omkring, hvor de forskellige spillere er endt, men helt kort, så har Bakken Bears sagt farvel til David Christensen, han er taget til USA på college. Yes, og Chris Christoffersen indstiller karrieren. Ryan Martin, Tobin Carberry, Sylvester Berg, der er gået professionel i Spanien. Ja. Og Hayden Dalton, der også var en spændende spiller sidste sæson. Ja, havde i hvert fald sine momenter i den sidste sæson, hvor og havde været var det næsthøjeste scoringskamp i basketligaen. Så ja, han skal jo i hvert fald spille. Han er jo sikker på at spille Champions League i den sæson her med Nyborg. Så jeg er sikker på, at han nok skal få en vanvittig god sæson der. Hermed altså Bakken Bears starteren introduceret. Og altså Bakken Bears, som sagt, vinder første kamp 95-86. Ja. De kan tåle at tabe med 8 point. Men det er vel ikke det, der har været på tale overhovedet nede i omklædningsrummet på Steffen Wig. Det har jeg svært at forestille mig. Altså, for mig at se, at de er et bedre og bredere hold, end Kate Aftners er. Men lad os nu se. Det er svært at sige inden kampen, men, altså, men pænt fyldt hal, så er jeg sikker på, at det nok skal blive en fornøjelse i dag. Ja, det samme gør vi til herude i stuerne, hvis man ikke er her i Valbyrigeskovhallen, hvor der er et udmærket fremmøde på en fredag aften. Synes jeg. Vi er i gang her, hvor Kyprioterne starter med bolden. Her er Simon mod kurven. Ja, god start. Ligger den fint i. Faktisk en spiller, der slet ikke scorede i sidste kamp, så han har jo allerede forbedret den stat. Ja, det må man sige. Og til Darbo, der efter Tobin Carberrys farvel går direkte ind i starting lineup.
Ja, de uf, der misser første skud. Ja, formodentlig også grundet, at David Vianney nok ikke er på i helt i kampform nu, og måske helt på 100%, så det giver det god mening at have sådan en god spiller som Darbo til at starte. Ja, lige præcis. Og hvilken spiller at kunne sætte ind? Ja, Rory på toppen. Smid den væk. Der er Kjukic, så der sted. Tager Longvej. Fremragende start. Og Bakkenbergs to første point, der er altså lidt lækkert til publikum. Tager Longvej, dunker dem i. Altså sådan her. Øj, og så stiler han. Hvor er det fremragende. Og to point mere. Fremragende, Tager Longvej. Tager Longvej, der altså jonglerer lidt med bolden i hånden, men får den altså stjålet til sidst. Jamen, er jo simpelthen... Der er jo en grund til, at han var i top 3 på afstemning over års forspiller i Basketligaen sidste år. Han er simpelthen så modbydelig og bevægelig på fødderne og har så lange arme. Han er en virkelig elegant forsvarsspiller. Abukar, også en fremragende spiller. Han på unge var altså ikke stoppet. Nej. Kan altså lægge to point i. Hvis man ikke har læst Bakkenbergs analyse af det hold her, så var han altså topscorer i FIBA Europe Cup i den sæson, hvor Devon Kubicel blev MVP. Så han kan altså godt finde ud af at score bolden. Ja, Evans, som vi kender glimrende fra sidste sæson, og det her, det var noget, det har bedst til. Ja. Trækker en fejl her, to straffekast. Han kan næsten ikke bede mere i den situation, Ryan Evans. Med klokken nærmest ned på de 0 sekunder, så bliver han fejlet i et fadeaway, som han dog rammer hyppigt. Det må man sige. Ryan Evans. Han har ikke lige fået banket det sidste rust af hen over sommeren. Starter altså ud med en lidt fæsende airball her. Lad os se, om han ikke sætter den her. Det gør han så ikke. Men til gengæld så er det bakkenbold. Michel Liouf, der lige får prikket ind på fingerspidserne af en af Kedafners spillere. Ja, så får de chancen igen. Ja, Darbo finder Yuki til under kurven. Jeg kunne simpelthen ikke se, hvad der skete der. Lige så har Darko bolden i hånden. Simpelthen, det er godt sat op. Dejlig enkelt. Fantastisk spil. Og ja, selvom man... Jeg synes i hvert fald, at bakken på et tidspunkt skød rigtig dårligt procent af sidste kamp, så skød det alligevel omkring de 73. Den brænder altså igen her. Ja, Darko Jukic. Der lige har forlænget i to sæsoner. Ja. Også en glædelig nyhed for bakken. Ja. Det er jo det med kontinuiteten. Det er simpelthen så vigtigt, når et hold, der spiller europæisk, godt stil igen af Tyler Ongvej. Får vi op. Men god rebound af Adam Darbo. Glimrende. Og godt, han ikke slår sig her, Ryan Evans. Og endnu turnover. Og en træer. Ryan Evans træer. Der blev lige en tand for kick fra Ryan Evans. Men altså igen, ligesom i første kamp, fint med anden chancer. Ja. Og god i rebound-spillet bakken ved os. Ja, helt sikkert. Og så smider de den altså også væk, kybiroterne, må man bare sige. Det er jeg godt nok glad for. Ja, Darbo, der skal sætte spil op for Bears. Bruger ikke Evans screen, og den er altså højt over. Lidt shaky start fra kyprioterne, der har smidt et par bold væk. Ja. Her får de altså sat noget lidt pænere op, ser det ud som. Og Abukar. Det er altså en hård mand at holde derinde. Ordentlig klippert. Det bliver altså en fejl på gulvet, så bolden på baglinjen. Ja, der er han altså helt nøgen derinde. Rowe, der kan lægge to point i. Ret nemt. Ja, Darko, der fører bolden op. Finder Juve. Jeg plejer at gå i den der. Ja, det gør den nemlig. Det er et skud, han kan. Vi så ham jo selv til en træning. Simpelthen stå, inden de havde begyndt træningen. For den afstand der, og det er jo svært at sige, at han ramte forbi på noget tidspunkt. Jeg lagde ikke mærke til det i hvert fald. Nej. Her hvor Kedafner scorer to point. Igen Abukar. Udligner altså til 10-10. Ja.
Og cadeau til dem for at være med fra start, fordi vi har set Bakken Bears blæse folk over i starten af kampen på den sidste sæson. Darbo, der går hårdt ind efter den rebound, bliver kaldt en fejl på ham. Ja, kommer lige en tand for hårdt ind, og dommeren er næsten nødt til at kalde den der. Uha, Darbo får en til fejl. Ja, det er hurtigt. Sin anden fejl op. Det er hurtigt. Bakken Bæres altså også i nye Europa-trøjer. Ja. Med et lille Aarhus-tryk på maven. Det ser bestemt ikke dumt ud. Det ser dejligt ud. Her er Simon ind mod kurven. De spiller faktisk meget godt lige nu. Ja, det er udmærket sat op, det der. Ja. Altså O'Brien, der kan lægge 2 point i. Godt sat op af Simon. Men man kan sige, de er også tvunget til at komme ud med foden på speederen. Ongwai 3 point. Rammer det bagerste af ringen. Brian med rebound. Så får han den igen af den Abukar. Og for Evans. Og han har altså lidt centimeter på ham. Ja. Oh. Ongwai overvejer at skyde den der. Så har der kun en lille højde fordel der. Tæt på for rebounden der, Ongwai, så er det Rory den anden vej, men han bliver altså pakket sammen derinde. Ingen vej forbi der. For putter feltet godt sammen der. Lidt heldig med, at den ikke går i her, synes jeg. Jeg taler lige for at føle, at han altså ikke er på hjemmebane her. Der er brug 3 point. Værsgo. Han går lige op for sine 2 hurtige fejl. Sætter 3 point. Adam Darbo på toppen. Huha. Så skal man ikke sige mere. Der er han giftig fra. Ja, det er han godt nok. Ser vi også allerede Bakken Bærske klar til 3 udskiftninger. 2 til at starte med i hvert fald. Og det er altså også der, hvor de har en kæmpe stor fordel, ja, Bakken Bærs. Vi så i sidste kamp i alt 8 Bakken Bærs spillere, der scorer mindst 8 point. Ja. Hvor 5 mand står for 76 af de 86 point for Kjeraften også. Det er helt vildt. Det er altså 10 point, der bliver scoret ude for deres starting lineup. Og så er det altså svært at komme til Valby Rigskovhallen, hvor Bakken Bæres er notorisk kendt for den her brede trup, de har haft over de seneste år. Michel Liouf, 200 kamp jubilaren, sætter 2 point mere. Og man skal bare ikke lade ham stå fri der. Ja, det er godt nok. Det er vildt det der. Og så skal der byttes lidt derinde. Det er godt spillet det der. Ja. Og ja, der er de heldige i Bakken Bæres. Ja, O'Brien har altså ikke forlagt det i, eller sådan en fræk aflevering af Simon. Og der bliver selvfølgelig kaldt en fejl her. Det satser han altså alt. Hvis de skal kalde den der, så er det lige før, at de er nødt til at kalde endnu sportslig. Det er så godt nok også hårdt ud. Han kommer med 120 i timen der. Lad os se, hvad dommerne finder på her. Det er så i hvert fald, som Darbo også siger, det ser. Det er så meget bevidst ud, det der skete der. Ja, altså de første udskiftninger i kampen her, hvor vi altså får Efiani at se blandt andet. Thomas Lærke også, og Chris Ortiz kommer på banen. Her er det Diouf, der bliver ved med at dominere. Den der hopper dog ikke i for ham. Men ham er det altså svært ved at styre, kan man se derinde allerede fra start. Rory med et træfningsskud, det går ikke i. Rebound Ortiz. Men vi kan jo se, at de kommer jo simpelthen frem til gode skud, Kjeraftenås. Og hvis de først begynder at ramme dem. Godt spillet, Efiani. Ind til Michel Diouf. Super sat op her. Der ser vi altså en smagsprøve. Man noget det han også kan. Simpelthen bare se første skridtet, og så skal han jo simpelthen vurdere, om han skal aflevere bolden, eller om han skal gå til kurven. Og her tog han altså en rigtig beslutning. Her King med et svært skud. Den sidder der. Så en
Anthony King et stærkt navn, de har taget med her fra Kypern. Der går lidt galt i spillet der. Diouf, han er iskold, han tager skuddet alligevel. Går altså ikke i. Altså et eller andet spil, der lige går galt her for Efiani. Lærke bliver screenet. Brian, pick and roll. Ja, 2 point. Stille og roligt skud. Ja, fint spil, de får sat op. Ja, egentlig meget simpelt. Men det simple kan jo næsten være det bedste nogle gange. Ja, Diouf i posten igen. De har problemer med ham her i starten af kampen. Tager han på arbejde selv. Ortiz finder Lærke. Ud til Ortiz igen. 3 point. Går altså ikke. Fjerni her går ind og udfordrer. Michel Diouf, 3 point. Den sidder der. Han er ustoppelig i dag. Jeg har givet lidt firepower til ham med lidt blomster fra Steffen Wick. Ja. Glimrende, altså iskoldt sat i. Men altså også utrolig meget plads, han får. Ja, altså, han, også kan jo, han kan jo simpelthen godt skyde. Ja, bestemt. Og jeg håber da ikke, at det er kyberoternes gameplan at lade ham stå helt åben. Så kan de godt få problemer, da. Fjerni, ikke et godt skud, han vælger at tage svært, der, synes jeg. Svært skud. Men han vil også gerne vise noget. Ny mand. Ja. Jeg synes også, vi tydeligt kan se, at i hvert fald her de sidste par minutter, de har prøvet at trække tempoet ud af kampen, Kadaffen også. Får altså ikke helt sat deres skud lige nu, kyprioterne. A1. Den tæller A1 og nu spørgselig fejl. Så ser vi altså lige ham sætte turboen på, Efiani. Ah, men det viser, hvad han kan. Altså, det er jo helt vildt, det der. Nøj, hvor han hurtig. Og man kan jo godt se, at der er jo ikke andet, der gør, end at prøve at fejle ham. Han lykkedes også med at fejle ham, men det er jo... Når man ser tilbage, så er det jo simpelthen tåbeligt. Ja, så er det en rigtig dum fejl. Puha, og lad os se, om når Efiani ikke har fået lidt flere kampe i benene, om han ikke går op og bare dunker den der i næste gang. Jo. Altså, giftig atletisk spiller. Og det er jo lige præcis det der, man ikke skal gøre, hvis man skal op og vinde med 9-10 point. Altså, du må ikke give så lidt et point væk i hvert fald. Nej, lige præcis. Thomas Lærke altså med en måske ny tatovering, et PlayStation-logo, synes jeg, er spotter. Er det rigtigt? Det har jeg ikke lagt mærke til. Dedikeret. Ja. Her hvor vi altså også ser Jonathan Galloway gå ind og sætte sine 2 første point i kampen. Så... Så letter de også lige væk fra Købeoterne en gang til. Higgins. Også god i den første kamp. Ellers et fint skud, han sender afsted. Der er altså lidt shaken. Skal de trække til sidste skud, synes jeg. Ja, der er 8 sekunder på skuddet. Efiani skal vise noget rutine her, selvom han er ung. Skyder 3 point. Og værsgo! Og Vejby Rigsgaard-hallen allerede op at stå her. Efiani der altså stepper op her, når han får chancen. Det er jo bare simpelthen for fedt at se. Og bum, lynhurtigt kyberolen. De troede, de var med. Nu står der altså pludselig 27-18. Ja. Efter en fin start for dem. Ja, men den usportslige fejl, der bliver begået, den bliver jo lige pludselig vanvittigt dyr. Det er 5 point, der kommer på et angreb der. Ja, som du siger, det må man simpelthen ikke gå ind og lave, når man har det her, man skal hente. Nej, og nu ser det jo lige pludselig rigtig skidt ud for dem. Altså, nu skal de jo så vinde resten af kampen med minimum 19 point. Ja, lige præcis. Og det bliver altså svært. Ja, hvis Efiani er i det humør der, så tror jeg godt, at vi kan sige, at det bliver en svær omgang for Kent Aftners. Sidste år, der så vi et par spillere fra Bakken Bears med dobbeltlicens, hvor de både kunne spille for Bakken Bears og EBA. Og der har vi altså også fået lidt nye kræfter op i år. Ja. Magnus Mølgaard, Liam Churchill og Anton Harbo. Yes. Hvad tænker du, de kan gøre noget bidrag med de unge? Jamen, det er jo måske ikke så meget her i Europa, vi skal se dem, men ellers så, generelt. Altså, de to, der var med, Simon Bjørnebo og Liam Churchill, der var med på Kypern, de fik jo 0 minutter hver. Så det er jo helt klart i ligaen, og primært kan de jo få masser af tid i Pro B-kampene.
som jo starter her på søndag mod Copenhagen Basketball. Så det er jo der, de skal gå ind og ligesom aflaste mange af første, eller hvad kan man sige, førsteholds, i hvert fald de rutinerede kræfter på holdet. Men jeg synes også, det man har set fra dem, det har faktisk været meget, meget godt til træningerne. Jeg har lige fået lidt dugfriske stats ind her. Fine procenter for begge hold. Bakken Bær skød 54,5. Ja. Og Kjærafnes var faktisk endnu bedre. 56,3. Ja. Vi kan jo se fast break point 7-0. Bakken Bærs. Ja, det har de altså løbet fra dem også. På baggrund af et par dumme steals. Ja. Eller et par dumme turnovers fra ja. Kjærafnes. Steals, de er aldrig rigtig dumme. Nej, de er faktisk pænt gode. For det meste er altid gode. Men Jake O'Brien har haft gang i rebound-showet. Ja, det må man sige. Han er altså rebounds. Også blevet sat godt op af Simon Michael. Nummer 5 for Kjærafnes også. Efiani her, der synes jeg er veloplagt ud. Jeg kan ikke se en skade nej, på ham, men det skulle han selv ikke af. Nej, han ser ikke hæmmet ud. Ej, det kan man ikke sige. Her Lærke, der virkelig kommer på arbejde. Galloway. Altså en glimrende forsvarsspiller. Vi glæder os til at se, hvad han kan offensivt også. Svært skud, mand. Ej, hvor er det svært skud. Fjernigt. Man kan også se, at han er helt ude af balance der, men formår os lige at justere den ind. Fuldstændig, og man kan altså også se, hvor atletisk han er bare i det, når han sætter af på et jumpshot. Meget. Altså, han flyver altså op i luften der. Giver lige et par ekstra centimeter. Der får de altså roteret rigtig fint bakken med os på det screenspil, der kom her. Får en ny chance, Kjærafnes. Ja. Samler Michael, der er altså arkitekten på det her hold. Helt meget godt spillet. Så skal der sættes tempo. Det er der, de bedste bakken med os. Ja, altså, Stylianov ikke nogen scoring her for ham, ellers fint sat op. Thomas Lærke, 3 point, glider lige præcis af ringen. Og Carter presser med 3 point skuddet. Jeg tror, det er et skud, man bliver nødt til at give ham i forhold til, hvad vi har set fra ham med inside. Ja, og her sætter han altså 2 point, glimrende af ham. Ja. Altså Bakken Bærs, altså tager en timeout her. Jeg ved ikke, om han er utilfreds med, hvordan de kommer ud her. Det er jo ikke, fordi de har indhentet specielt mange point. Ja, indhentet lige præcis 0 point. Ja, så. Men ikke helt tilfreds med det, han ser, Steffen Wig. Nej, det kan være, at der lige har været nogle nye plays eller sådan noget, som de ikke har været ordentligt indstillet til, men meget fornuftigt lige at få styr på det. Nå, vi har i hvert fald fået David Efiani i gang. Ja. Altså 3 for 3, 8 point. Ikke helt dumt med de minutter, han har spillet indtil videre. Nej, det er effektivt. Og også altid sjovt at se, når der bliver handlet ind for Bakken Bears med de her nye amerikanere, der kommer til. Altså, vi ser jo sjældent en fejlscouting fra Bakken Bears. Så jeg er helt enig. Og som man siger, altså det er næsten uanset hvilket type spiller de får ind, så får man dem altid til at passe ind i det system her, de kører. Også fordi scouting-arbejdet selvfølgelig er gjort godt på forhånd, men man ser aldrig helt en spiller, en udlænding i hvert fald, der falder helt ud af systemet. Og det er jo det er jo en god tryghed at have som træner, at man ved, at de spillere, der kommer ind, de passer i hvert fald nogenlunde ind i systemet. Og et system, der også forestiller mig lettere at holde fast med de her bærende kræfter på Bakken Bears, der bliver ved med at forlænge til, at Darko Jukic og Morten Salots også anfører på holdet. Og god aflevering ind til Fjernoway! Oh, et hisset dunk! Uha! Dejligt med lidt raseri her. Ja. Jamen, han kan jo simpelthen godt... han har jo ikke langt derop. Efiani er altså også en god shotblocker i forhold til, han er guard. Chris Ortiz, glimrende lagt i. Altså så højt som Efiani kom op der, så troede jeg faktisk lige kort øjeblik, det var Tyler Ongwai. Men der altså også kan flyve og har fløjet mange gange gennem den her hal. King nu. Her, der ikke laver et særligt kongeligt layup. Det var faktisk ikke ret godt, det der. Nu lader de sig lidt stress, synes jeg, Kjærafnes også. Ja, det er jo også lige præcis det, en del af gameplanen for Bakken Bærs er, altså. Ja, hvis de kom ud og rende stærkt. Ja, hvis de kan få presset tempoet op, så tror jeg i hvert fald meget hurtigt, de kan løbe kupioterne meget trætte.
som du siger, der var jo stort set kun produktion for 5 spillere i sidste kamp. Og hvis man kan få løbet dem trætte, jamen så... Ja, lige præcis. Så får man det altså svært. Ja, Abukar, der glider ud til manden, han dækker Chris Ortiz, men formår altså ikke at sætte de 3 point. Det var alligevel tilstrækkeligt forsvar. En ny form for forsvar i hvert fald. Noget gulvet herinde, en meget forpustet Josh Hagen skal sætte spillet i gang for Kedrafen også hernede. Og der bliver altså trukket på de her starter for holdet. Ja, det gør der godt nok. Med shorts, Simon Michael, der har bolden, han startede faktisk ikke inden sidste kamp. Scorede 0 point, så lidt specielt, at han får så meget tid i dag. Det kan selvfølgelig være, det er ham, der har haft bedst ben efter rejsen fra Kypern. Ja, måske går altså ind og tager noget ansvar i hvert fald. Ja. Rebound Chris Ortiz, og så går den anden vej, hvor Galloway bliver lagt fuldstændig ned. Ja, det er svært. Nu så jeg ikke situationen, fordi det foregik op, men han er meget, meget sur over, hvad der sker. Og bliver altså kaldt nusportslig, ja. Og så lidt clinch derinde nu. Abukar, der også er sur. Ja, Abukar, han er meget sur. Jeg så simpelthen ikke, hvad der skete, tak, Chris. Nej, jeg havde taget øjnene på bolden, og det var et fejl væk fra bolden. Men ja, han fortsætter altså lidt med at snakke. Abukar. Ja, nu skal han da til at lægge en dæmper på det, fordi ellers så kan han da... Så du... Ryge helt ud. Jeg så simpelthen ikke, hvordan han blev væltet derinde. Hvem der blev dømt på det nusportslige? Jamen, det var vel Abukar. Var det det? Det var i hvert fald den mest sure. Ja, men jeg tror også godt, det kunne have været King, men jeg er simpelthen ikke sikker. King, der i hvert fald bliver taget ud her. Spændende release, kan vi også introducere for folk, der ikke har set Bang Bass endnu. Det må man sige. Er sådan lidt et todel release. Ja. For det ikke helt til at fungere på de her 2 straffekast i hvert fald. Ja, Salers der indbounder. 10 sekunder på skuddet. Fjerni skal sætte noget op her. Finder Lærke hurtigt 3'er. Den går ikke i. Så går det hurtigt den anden vej for Kedrafnos. Simon Michael her. Har altså en fin ro på bolden. Galloway får det tæt tilbage her! Og den gjorde også ondt på Abukar her. Skal da lige love for, at han kom op og fik taget hævn. Puh, det må man sige, der bliver altså ikke kaldt en fejl. Bliver set som et rent blok. Som nok også rammer Abukars skulder. Ja. Og han ser stadig hissig ud. Det må ikke, der bliver betalt lidt tilbage på den igen. Det tror jeg i hvert fald, han er ivrig efter. Hvis man kender sportens uskrevne regler, så ved man, at han er nok har en til gode. Det bliver lige noteret i bogen. Det er lige noteret i den sorte. Men han får altså ikke lov til at få hævn endnu, hvis man kan kalde det, han bliver taget her på kar. Måske meget fornuftigt, så han ikke kommer til at lave noget helt åndssvagt. Altså god tænding på fra start her. Galloway får den i posen her. Har et lille mismatch. Han er altså stærk der, men fin forsvar af O'Brien. Ja, O'Brien. Fin forsvar. Bliver simpelthen bare stående, da han bliver ramt af Galloway. Hagen tager mod kurven. Bare en højt op, men godt lagt i. Så Galloway, giftig forsvarsspiller, og også lidt flashy til publikum. Han kan altså virkelig komme op og blokere et skud. Ja. Og går også efter dem. Og Tis her, der bliver fejlet, og nu er de altså rigtig frustrerede, kyprioterne. Føler lidt, at det hele går imod dem nu.
altså masser af brok. Nu skal de også lige passe på her, at de ikke taber den fuldstændig til dommerne. Jeg kan egentlig godt forstå, hvad Simon Michael siger, at det er i princippet Chris Ortiz, der hopper ind i en mand, der ikke sådan, han følger ham egentlig med kroppen forrest, men ja, det kan være, der er lidt ekstra til hjemmebanen her, som man jo nogle gange ser. Det kender vi jo. Fint og ungevej. Han kan altså sætte noget pres på derinde. Samuel Michaels her får ikke noget ud af det der. Det er nok ikke lige manden, de skal sende ind mod kurven. Efiani hesitation går forbi ham. Og han ser ud til at hygge sig i dag. Ja, det virker lidt som et Bakken Bærs og ligesom rimelig overskud. Det må man sige. Altså foran 36-22 her. Halvvejs inde i første halvleg. Ja, hvor de altså tager en time-out. Hvad skal de jo snakke om, Mads? Skal de bare ud og have noget ros, eller? Snakker du om kyberoterne, eller snakker jeg om bakken? Jeg snakker om bakken. Jamen, de skal i hvert fald nok ud og i hvert fald ros for den måde, de håndterer den her lidt urolige situation på, kan vi godt kalde det, eller urolig periode i kampen. De dummer sig ikke på noget tidspunkt. De skal vel bare fortsætte egentlig, som de kører lige nu. Så er jeg svært ved at se, at den føring, de har fra første kamp, kommer i fare. Ja, så synes jeg lige, han står og ømmer sig derovre. Abukai, jeg ved ikke, om han har fået et seriøst slag på skulderen, men det kunne da være lidt sjovt lige at få ham ind mod Galloway igen og fortsætte den matchup. Ja, det kunne... nu må vi jo se, hvad der sker, men man vil da gerne se, om han har... han er sådan ægte hævntørstig. Ja, lige præcis. Det er altid sjovt med en lille kamp i kampen. Det er også fedt, når det er en god forsvarsspiller mod en god angrebsspiller i Abukar. Ja, lige præcis. Ja, Ortiz, det er ikke lige manden, der skal sætte spil op på toppen. Giver den også til Efiani. Vi kører lidt noget zone fra Kjeld Aftners nu. Ja, du styrer på lidt taktisk ude i den her timeout. Ja, Taylor mod kurven. Faktisk stærkt fanget af Simon Michael. Svær bold for ham at gribe. Ja, der var ikke meget mening i det angreb fra Taylor der. Vi så den her 3-point også, hvor vi altså har fået en sommerfugl i hallen, der måske bliver skudt ned senere. Det ved vi ikke. Det kan godt være, at den lige får en øretæve på et tidspunkt. Ryan Evans 3-point. Går ikke i den her, det ser ellers godt ud. Higgins op ad banen. Vi kan også se, at det er let at gå over til noget meget individuelt spil for Kjeld Aftners nu. Brian, en af de spillere, der er kommet rigtig fint i gang her, så er der 3 point mere. Ja. Altså, han springer nummer 9 i kampen. Og Morten Taylor til anfører Bakken Bærs 3 point. Og en fejl. Og en fejl, simpelthen. Jeg hørte simpelthen fløjtet, men fremragende. Ja, glimrende og... Skulle du næsten have fundet lidt statistik på, hvem der egentlig har flest 4-point plays for Bakken Bears? Ja. Fordi jeg tror, at Salas er en af dem. Det har vi set før, det her. Salas må ligge rigtig højt på den liste. Det tænker jeg også. Carberry selvfølgelig også sidste sæson, men han er jo så taget smut til Rusland. Så, Ja, lige præcis. Jeg tænker ikke, han nåede at få den rekord, selvom han også var rigtig dygtig til det. Men Salas er et godt bud, synes jeg, på din side. Tak for det, Mads. Velbekomme. Og han færdiggør sit arbejde der.
Så bliver han taget ud, ind kommer Dark Yuki til stedet for. Ja. Og ja. Ja, det er... Mens vi får Bears Dance Team ind her, altså en klassisk saler. Lige pludselig popper han op. Ja, ja. 3 point. Sætter lige et straf. Så dukker han op. Spiller lidt hårdt forsvar. Og så står han selvfølgelig altid klar lige på de 45 grader og klar til at skyde en træer. Og altså næstsidste stop i Champions League-kvalen, det her, der er faktisk kun én modstander, hvis Bakken Bears formår at komme videre fra det her, hvilket jo det ser stærkt ud til, de gør indtil videre. No jinx, men ja, vi kan i hvert fald sige, at de kommer noget tættere på efter den første halvleg her. Ja, det må man sige. Altså, hvor meget kender du til modstanderen, Mads? Er det noget, den kommende modstander? Ja. Det er meget, meget lidt. Jeg har jo hørt fra litauiske kilder, at deres mål er, at... at blive blandt de 16 bedste i Champions League, hvor der er 32 hold med. Og det er jo nogle af vores yndlingskilder, litauiske kilder, så bestemt ja, troværdighed især, derfra. Især når det er et hold for Litauen, så er det jo altid fremragende. Ikke mod kurven! Det er altså kaldt en fejl på Diouf, ja. der mener, at han ikke gør så meget. Nej, det var Kate Abners tur til at få en tur på straffekastlinjen nu. Det må vi faktisk sige er fair. Men nej, altså min litauiske kilde siger jo, at de... Deres mål er at blive blandt de 16 bedste. Og så en træningskamp for et par dage siden taber de med 16 til Saratov, som Bakken spillede mod sidste sæson. Svært at sige, hvordan Saratov ser ud i den sæson her, men... Ja, det kan selvfølgelig være meget anderledes, ja, men... de kan jo være blevet noget bedre, men altså umiddelbart, så lyder det som et okay udgangspunkt for Bakken Bears. Altså et hold, som Bakken Bears spillede lige op med, og... Sommerfuglen har fundet vej herovre nu i hvert fald. Ja, det er helt sindssygt. Jeg har ikke set et dyr ind i en hal på den måde før. Altså en flagmus, der dominerer på den måde. Flagmus i Texas i San Antonios heller. Jamen det er Valbjørn, han svarer på det, så går det hurtigt den anden vej. Ej, det er godt spillet. Her. Så laver de altså Adam Darbo om til en Kyle, der ikke kan gøre så meget der. Ej, den er svær 2-1. Ja, der er ikke meget at gøre. Især når der bliver taget en rigtig god beslutning, en af de to. Så prøver de at spille sig igennem den zone her. Her Evans, han kan godt lide at have bolden her, hvor han har den der, men får altså ikke rigtig noget ud af det. Ahmed Rory, der er lige ved at stjæle den igen der. Og altså nye 14 sekunder til Bakken Bears. Evans, vi kender hans hurtige første skridt. Ej, ikke helt fået tur ind i dag. Ej. Abukar, 3 point. Jeg ved ikke, om jeg stadig er lidt knas med skulderen. Så er der altså ikke den her. Men jeg er jo heller ikke deres mest rendyrkede trepointskytte, må man også sige. Er han formodentlig ikke. Du kender ikke lige hans deciderede procenter udefra, men han ligner en mand, der har det bedst inden under kurven. Ja, man ved aldrig. Nej. Hagen skal sætte noget op her. Og Brian kæmper om en position med Ongvej derinde. Spinder på ham. Godt nok hårdt på ham. Fremragende. Ja, en spændende spiller ham her. Ja. Kedafners 22'er. Jake O'Brien. De har altså haft en lille smule problemer med den zone her. Og altså, forspring nede på 9 point til Bears. Det giver 18 i alt. Øj, den er skæv da. Uha da. Den er fuldstændig skæv. Får man altså ikke at sætte et helt stort fastbreak i gang her. Bakken kommer fint tilbage. Fint lille show her af Darko. Så lugter det af 3 point. Ja, det gør det nemlig. Hvornår gør det ikke det, når Adam Darbo har bolden? Ah, det er jo... Reliable shooter, skal vi ikke kalde ham det? Men bare sige, får det til at se rigtig, rigtig let ud. Diouf, han bliver fuldstændig puffet væk der. O'Brien igen. Værsgo! Han er... Rigtig, men rigtig vi kan jo varm. Se her, at når de begynder at ramme skud, så kan de jo altså komme tilbage i kampene. Bestemt. Altså topscore i kampen nu. Jake O'Brien med 14 point. 14 point. Meget godt i slutningen af første halvleg her. Det er godt. Steal.
glimrende stil for altså lige smidt bolden afsted, når han ryger ud af banen. En mere for O'Brien. Er han så varm? Så bliver han fejlet. Ui, der bliver fejl. Ja, Diouf, der altså har mærket varmen fra O'Brien, så går altså hårdt på ham forsvarsmæssigt. Jeg siger, det er lidt et skidt sted at gå hårdt på ham. Det er det nemlig. Ja. Det er jo sted nummer et, man ikke må fejle en spiller. Kan altså komme inden for 6 point, hvis han sætter alle tre her. Ja, så er vi jo ikke, så er det jo ikke længere væk fra dem. Ja, bestemt ikke, og altså, vi har jo set dem i kamp 1, altså med de comebacks, de kan levere. De kan pludselig gå stærkt. De må. De havde jo nede på de her 6-7 point i løbet af fjerde periode. Ja, lige præcis, så de må for alt i verden ikke hvile på laverbærene. Og her Lærke, altså en velkendt trash talker i ligaen, ja. Det er han også, når han er ude at spille Europa, kan vi se her. Får så lige en sludder med Vernon Taylor. Som vi snakkede om, Europa-Lærke. Europa-Lærke. Han er... lige præcis. Han er her. De er altså derude. Ej, det er godt taget af Dark Hyukic. Ja, super. Fremragende. Der skal man altså have nogle kilo på kroppen, hvis man skal stille noget op mod Dark Hyukic, der kommer flyvende ind sådan der. Ja, flyvende er måske for meget sagt. Ruller nærmest igennem. Det glider. Glider er jo glider. Det er simpelthen det ord, jeg leder efter. Det udtryk, jeg gerne vil bruge om Darko. Ja, det er fuldstændig perfekt ramt. Hagen. En mere for. Jamen, han har fået lyst til at skyde nu. Det forstår man godt. Hvordan går det? Ej. Wow, der bliver flexet her. Ja, det er altså også... Jeg er bange for Europa-Lærke, som man har fået talt Vernon Taylor helt brændende varm. Ja, men det er også... Altså, man har også lov til at flexe, når man... Simpelthen outrebounder Chris Ortiz, der er et hoved højere end sig selv. Ja, det er et glimrende arbejde, det der. Skal der altså sætte sådan prop i kyprioternes offensiv her for Galloway ind. Og hopper lige direkte ud. Powerful lineup for Bakken Bears her. Efiani ind mod kurven. Igen gør det måske lidt sværere end nødvendigt der. Ja, jeg er fuldstændig enig. Det er ikke det bedste skud at tage. Og der så er altså, der altså... Kan de altså få den... De får den ned på minus 3 nu. Og dermed minus 12 sammenlagt. Men fedt, at de altså ikke... At de ikke lader sig gå på af den... Virkelig dårlige første halvanden periode, de havde, Kadavnos. At de simpelthen formår at rejse sig. Ja, lige præcis, og det er jo altid en fornøjelse med noget europæisk basket, når det bliver lidt spændende. Ja. De kan faktisk bedst lide det, når vi har lidt sved i håndflader. Ja, det er det. Når det virkelig spidser til. Og nogle heftige kampe, vi havde her i år. Der var altså underholdning for alle pengene, og der er en lidt mere bossende stemning, når, når Bakken Bær spiller europakamp. Det er der simpelthen. Altså anfører Morten Salerts, der netop har forlænget i 2 sæsoner, 30 år gammel, og altså har chancen for at blive Bakken Bærspiller med flest kampe. Han er inden for 100 kampe af Big Chris, og også tæt på hende Andreas Jakobsen på all-time 3-point-scoringer. Andreas Jakobsen er jo en legende på 3'erne. Han er kæmpe legende. Han har altså scoret 540, mens Morten Salerts tager i hele nærmen med 494. Og nu har jeg ikke helt styr på, hvor mange sæsoner Andreas Jakobsen var, men jeg synes 540, det er mange. Det er rigtig mange. Det er rigtig mange. Salerts debuterede altså allerede i 2006 som 17-årig for Bears. Der er en enkelt sæson i HIC. Ja. Bakken Bears affjende, kan man sige. Ja. Og så har han været i Tromsø Storm. Ellers så har han været i Bakken Bears hele livet. Han har altså vundet 7 danske mesterskaber med Bears. Ja. Så er det fornemt. Ja, imponerende. 4-point play i dag. Og altså ellers bare en leder på og uden for banen bidrager med ekstremt meget til det her hold. Abukar. Jeg tror ikke, han er helt tilfreds. Han har ikke helt fået tur i den. Se, om de går 2 for 1. Det gør de nok ikke. Det ligger ikke sådan.
Nej, tager det stille og roligt her, ja. Bakken. 45-39 er stillingen. Vi kan se, de har altså lidt problemer med den zone her. Ja, de er lidt rådvilde lige nu. Der er Kyukic airball. Efiani. Ja, selvfølgelig. Darkon rammer ikke kurven, derfor så skyder Efiani med det samme. Men den når altså at blive kaldt en shot clock violation. Blev det resettet til 14 sekunder der? Ja, men jeg tror måske, der var en fejl på uret, men den skulle i hvert fald ikke resettes. Så, nej, enig. Så helt fair, at Kjærafnes får chancen her med 11 sekunder igen. Og lidt af et momentum boost, de kan rende ind i her til sidst, hvis de får afsluttet det her godt. Ja. En træer her, så er vi jo næsten lige vidt, som der kamp startede. Ind mod kurven, falder der. Det er altså ikke kaldt nogen fejl. Det vil sige, at Bakken Bærs får chancen med 3,5 sekunder igen. Hvem skal have bolden her, Mads? Der bliver stoppet først. Hvem synes du skal have bolden? Ja, nu er det så Salers, der indbounder. Det er indbounder simpelthen. Fjerni, han er en star player. Han skal jo bare sætte den her. Giver den til Ongvej. 3 point. Sidder der lige præcis ikke. Ellers fint afviklet. Ja, meget. Altså, Bakken Bærs går på pause med 45-39. Ja. Hvis vores kære ven her, Mathias Bak, husker det, kan jeg se, han gør, så har vi et lille interview med ham, inden vi runder af og holder en lille pause her. Ja, Mathias Bakke, Associate Head Coach for Bakken Bears. Du har lige set dit hold her i første halvleg føre 45-39. Hvad siger du til første halvleg? Det er fint, vi får scoret 45, og især i starten af kampen får vi holdt et fint tempo og får slået et lille hul, så det er okay. Og igen her ser vi altså, jeg slår et rimeligt hul, og så Kjærafnes kom igen. Hvad er det for en styrke, de har inden for det her comeback? Først og fremmest så gik de lige over i zonen, og vi fik lige sænket vores tempo lidt her på et tidspunkt, så der skal vi lige op og løbe, og så har vi lige et par små ting nede i forsvar, så kører det. Og især når de har dækket zonen, så har I set lidt rødvild ud, haft nogle problemer der. Hvad skal I ind og gøre for at bryde den her zone op? Ja, vi skal lige sørge for at komme inside, og enten om det er en dribling ind, eller en aflevering inside, eller en aflevering ned baseline tidligt. Men vi skal lige lidt tættere på kurven tidligt i vores angreb. Vi ser, om det lykkes for Bakken Bears i anden halvleg lige om lidt. Vi er tilbage lige om lidt.
Ja, til velkommen tilbage her til Vejle Rigskovhallen, hvor Bakken Bears fører 45-39 efter første halvleg. Mads, vi har fået lidt friske stats ind her. Er der noget særligt, du bider mærke i? Jeg synes selvfølgelig bingpointene, men det er jo ikke overraskende, der står 28 til Bakken der. Det vidste vi jo nok godt ville komme til at ske. Ja, Kjær Rasmus, der faktisk har forbedret deres bingpoint i forhold til, hvad havde de sidste 10 bingpoint? Ja. Allerede 8 her efter første halvleg. Jamen, hvad er der mere at kigge på? Skudprocenterne er faldet lidt. Ja, ned til men mere normale standarder. 46,2 for Bakken, 43,2. Det har også meget at gøre med den zone her, som Kjær Rasmus gik over i. Meget klogt træk. Virker det til? Ja, bestemt. Altså også noget af det, vi snakkede med Mathias Bak om, som de skulle ud og tale lidt om, og finde vej igennem der. Ja. Ellers så synes jeg egentlig, at statsene er sådan nogenlunde lige. Der er selvfølgelig lidt flere personlige fejl til Kjell Abner, grundet den her lidt kaotiske session midt i kampen, hvor det lige var lidt ballade, men ja, lige præcis. Men som du siger, det er faktisk rigtig lige 23-21 rebound-spillet i Kjær Aftenås favør. Lidt skidt, at Bakken kun skyder 44% fra straffekastlinjen, men ja, det kan man ikke sige. Det er ikke optimalt. Nej. Det er det simpelthen ikke. Men ellers så vil egentlig en godkendt indsats på Bakkens side. Det var vel også det, Mathias Bak lidt var inde på, at han var vel egentlig okay tilfreds med starten, og så da de kom over i zonen her, så bliver de taget lidt ud af, eller bliver tempoet lidt taget ud af kampen. Ja, lige præcis. Det er i hvert fald ikke til Bakkens fordel. Men ja, de er forberedt på, at det i hvert fald er et hold, der har noget comeback firepower i sig. Ja. Det har de altså gjort før mod Bakken Bears. Men lad os se, hvor tæt de kan komme på. De simpelthen kan komme op og presse Bears helt med en føring. Har i hvert fald første allers mest scorende spiller, Jake O'Brien, på banen igen. Med 17 point, altså de plus 4, når han er på banen. Det er meget, jeg vil sige, den efficiency på 22, han har allerede ved halvleg, det er faktisk noget af det vildeste, jeg har set i lang tid. 17 point, 7 rebounds, det er jo en god statline bare for en kamp. Men han har det altså ved halvleg. Ja, lige præcis. Glimrende første halvleg af ham, og det er altså også efterhånden sat mere og mere op af holdkammeraterne. Startede vel også det run her, som de kom på. Og så startede vi også med en 3'er. Ja. Fremragende start. Pludselig altså 42-45. Ja. Dark Jokic. Ind mod kornet, der er fejl der. På nummer 9, Andreas Perfitis. Her er Lærke, der kæmper om positionen. Det bliver altså Kjær Rasmus bold, det her. Men ellers Lærke, som vi kender ham, rundt om i screening, og så bare direkte op i skuddet. Ja, lige præcis. Altså uheldig for ham, sætter ikke den her. Her Lærke, der bliver sat på guard-positionen for at dække Rory. Ja. Lidt usædvanligt at se ham der. Apokar, 3 point. In and out for ham igen. Ærger sig her. Nej, så taber der Kjuvic simpelthen bolden ud over sidelinjen. Chris Ortiz, der kommer op og rynker lidt på næsen. Ja, det kan jo ske for alle. Sådan en bold, der lige slipper mellem fingrene. Abukar helt fri, vi gerne have bolden. Smækker. Og så er de altså inden for et point. Ja. Stiliano her, der sætter de 2 point. Lang tor. Og så er der en misforståelse. Og så er det jo simpelthen en helt lige kamp, der kan komme over til Kjær Rasmus' fordel nu. Ja, fuldstændig dårlig start af Bakken Bears her på tredje kvarter, for altså sætte et spil op, der simpelthen går i stykker. Har ikke rigtigt modsvar på den zone her. Meget sjældent, vi ser Bakken i den situation. Diouf, der skvatter. Abukar,
to point. Og så er de altså foran. Men altså en hånd i hovedet. Juve, han kommer faktisk tilbage og får sat en okay hånd op her foran Abukar. Men sætter de altså to point. Og for første gang i kamp. Ej, altså endnu et turnover. 46-45 til Kjerafnov. Her er Rory, der ikke ligger den i. Der er de heldige. Bakken bæres masser af chancer til Kjerafnov. Kjerafnov, der får bolden igen. Og må ikke vi snart ser en timeout fra Steffen Wick. De er altså virkelig godt dårlige ud her. Det er nødvendigt. Skåret 7 point. 7 ubesvarede point i træk. Cyprioterne. Og det er uden, at Jake O'Brien har været i gang for alvor. Det er kommet lidt fra alle veje. Rory, der skal forsøge at sætte noget op her. Han har Evans på sig. God aflæring ud til Brian. 3 point, og Brian, og den sidder der. Og Steffen Wick er rasende derude. Se, gør en start. 10 ubesvarede point. Og det er altså også en... Der er ændret noget i opstillingen i forhold til Lærkes position for Bakken Bears. Det er lidt atypisk den måde, de kommer ud til tredje kvarter på. Djuf, der er uheldig ikke at lægge den her i. Lad os se, om vi kan komme lidt bedre på plads her. Brian igen, og man skal ikke lade sig snyde af hans højde. Han er altså godt med centimeter på sig. Fade away. 2 point! Han er brændbar. 22 point til Kyberiot, nummer 22. Sikke en start. Puha. Må man sige, at der er lige blevet... Tænd for myknappen på folk inde i hallen her. Ja, det må man godt nok sige. Og altså, heller ikke lang tid siden vi sad og var ved at jinx eller andet med at snakke om kommende modstandere osv. Det kan være, vi skal lade være med det. Og nu er vi altså kun 4 point fra, at det ikke bliver en realitet. Ja, lige præcis. Altså, som sagt, Bakken Bærs kan tabe med op til 8 point. Ja. Men det har altså aldrig været planen. Og også et ekstremt lavt odds fra starten af kampen. Hvad var det, du sagde, du var på? 1-0-4, tror jeg. 1-0-4, altså... Hvis man er til den slags, så kan man godt regne ud, at Bakken Bears er store favoritter. Men det er altid svært i de her europakampe. Især fra sæsonstarten, hvordan favoritværdigheden lige skal ligge. Man ved ikke, hvordan hvordan de nye hold spiller sammen osv., så kan det være svært lige at lægge en favoritværdighed noget som helst sted. Og Bakken Bears har jo ikke haft overdrevet lang tid til at integrere 3 nye bærende kræfter på holdet. Men altså, man kan jo sige det samme om Kate Aften også. Altså, de har jo... De ville også haft noget af en udskiftning i deres trup, så vidt jeg har læst mig frem til. Ja, lige præcis. Nå, noget af det nye stjernestøv her for Bakken Bears. Fjerni, der skal komme ind og tage lidt ansvar. Ja, lige præcis. Finder Evans her. Chris Ortiz, 3 point. Den er ikke sådan for alvor tæt på. Det var faktisk kort hele vejen. Ja. Higgins her har Fjerni på sig. Kæmpe mismatch. Der er en fint hjælpeforsvar Evans, der får forstyrret Abukar. Der ser jo bare godt nok med strækken. Med skrækken, undskyld. God headfake. Så Stylianov en fejl her. Så får han lige uddelt en albu til sin holdkammerat også. Bliver han altså også taget ud her på banen, for vi vil nogle taler med dagens flex. Ryan Evans her. Ej, han skal have den derinde, han er helt fri. Ongwai pynser på træeren, sender den afsted. Og så er det lidt Valby Rieskov halv bounce her. Higgins, der har sat 5 træer i første kamp, så det er altså... Det er ej, glimrende. Fint læst ellers. Glimrende forspil, der har man altså ikke set Abukar. Endnu en gang. Tror, han er en mod en. Endnu en gang i Fjerni, der kommer over på Abukar af en eller anden grund. Ja, det skal de have fikset, fordi det er ikke holdbart i længden. Tai Longwai. Glimrende forspil igen.
Han bliver snublet inde på midten der, Rory. Jeg ved ikke, om der er lidt glat. Abukar, 3 point. Ja, skridt. Ja, ja, ja. Uha, ja. Undskyld, det var ikke Abukar, der sender den afsted til sidst. Selvfølgelig King. Tripper en lille smule på stedet. Så, så er det svært at lave andet end dømme skridt. Der kunne finde noget tist derinde. Ej, det er en fremragende aflæg. Fin boldbevægelse her. Og Efiani, der altså gerne vil have slået sit navn hurtigt fast, ja, i Valby-Rigskov-hallen, og det må man sige, han gør. Så glemmerne det, vi har set fra ham indtil videre. Har altså bare en glimrende naturlig træer. Ja, det ser bare pænt ud. Ja, lige præcis. Det er jo ikke sådan det mest typiske, man ser ved en meget atletisk point guard, der godt kan lide at angribe, men det har han altså med i kufferten. Ja. Selvom det er... Det er et skud, man næsten bliver nødt. Igen. Fjerni. Så kan Rory altså også lige vise lidt hops. Ja, det er simpelthen bare... Det der, det er jo simpelthen helt skidt. Det er bare gratis point. Fuldstændig. Godt spil der. Meget simpelt spil. Jukic får ikke tippet den der i. 55-50. Fører altså med 5 point. Kjetter Aftenås. Troligt, de ikke får spillet den hurtigt op ad banen her. Kjetter Aftenås. Fuldstændig fri taler op ad banen. Han er aggressiv, Abukar. Var han dygtig. Og så er den altså på 7 point. Fornøjelse at se på. Ja, helt vildt. Han har ikke hisset sig ned siden første alder, må man sige. Der er stadig god tænding på. Det har gjort ham godt, at han lige har... Og så svarer bakken Bæres altså tilbage. Darko Jukic med 3 point. Men det var også... Det er jo kan vi næsten lige sige, at det var en nødvendig træer for bakken, det der. De... Det er jo lidt på hælde i øjeblikket. Simpelthen fået en dårlig start på tredje kvartal, altså Kjetafners, der kommer hårdt ud. Push-off, det er angrebsfejl hver dag. Ja, det er nemlig angrebsfejl hver dag, og altså fin forsvarsspiller Evans. Altså lige en strakt arm, der lige kommer ud og skubber Ryan Evans væk. Men der skal alligevel også lidt ekstra til, når det er en lille mand på en stor mand til at få kaldt angrebsfejl. Ja, det må man sige. De gør deres arbejde fint, dommerne. Jeg synes, det er dømt en fin kamp i dag. Der er ikke været meget at sige til det. Vi har altså en albaner, en tjekke og en polak på fløjterne i dag. Lidt af en trio. Ja. Lidt for de gode gamle øst. Efiane her kan ikke rigtig rulle forbi. Sætter sig afleveringen ind. Ja, nogle lidt hasarderede afleveringer samtidig. Han er så stærk ind under den. Ja, det er han giftig. Men det er også den hissige pumpfake, han får kørt afsted. Den virker jo stort set på alle mennesker. Ja, lige præcis. Og det vi snakkede så meget om sidste år, om hans lynhurtige første skridt, der altså også giver ham rigtig meget. Vi har ikke set det så meget i dag. Ja, det er ringe det der. Alt for tøvende. Chris Ortiz! Hvad sker der her? Chris Ortiz, der sætter ild til Valby-Rigskov-hallen. Hold da op! Let's go! Altså, jeg troede ikke på det. Jeg troede, det lå på noget tidspunkt. Det lå så lavt. Det lå for dårligt. Det lå så lavt, den aflevering. Det siger Chris Ortiz altså nej til, og så giver han noget rigtig lækker lir her til Valby-Rigskov-hallen. Og udligner til 57-57. Det kan være, det her det er et lille vendepunkt igen. Men hold nu op. Den lå simpelthen så dårligt, den aflevering. Han fløj jo mod kurven der. Ja, det gjorde han. Wow. Sådan lidt... kan man sige, nærmest vandret i luften. Eller ikke, han er ikke vandret, men han glider nærmest vandret gennem luften. Ja, lad os se, om det var den prop, der skulle til for lige at stoppe et stort Kjetafners run her. Når vi ser sådan nogle highlights her, så er det selvfølgelig altid dejligt med lidt replay. Det er, det er noget, vi arbejder på, og også noget, der kommer med i de næste produktioner her. Så det er noget, man kan se frem til, og ellers er jeg sikker på den her at finde diverse steder efterfølgende. Jeg tror, nu ved jeg ikke, om vi vil lade top 10 på kvalrunder, men
Der skulle vel sagtens komme en form for highlights ud fra FIBA. Hvis man går ind på FIBAs eller Champions League Basketballs Instagram, så tror jeg nok, at man skal kunne finde den. Ja, bestemt. Samuel Michael her går mod kurven. Fremragende forsvar. Så laver han altså en lille tunnel på hans egen spiller. Vernon Taylor her, der tager vi den mellem benene. Ja, faktisk der er Hugis, der lige får fingrene på, og så kører den igen. Og det bliver simpelthen Kerafners bold. Ja, det gør det nemlig. Der er Hugis, der lige får fingerspidserne på. Hagen tager mod kurven. Det er svært skud, det der, men for altså ret heldigt kontrolleret rebounden her bakken. Så der Ongvej mod kurven. Ingen fejl i orden, bliver kaldt. Kommer der. Får altså Galloway ind igen. Der lige bliver skubbet på plads af Dark Hugis ind i rutinerede kræfter for Bakken Bears. Der er kun 3 point. Måske Galloway, der skulle have haft en lidt bedre position til den rebound. Jeg ved ikke, om det er det, der var planen. Det handler også lidt om det der med sin gameplan. Hvor aggressivt skal man egentlig gå efter? Hvor aggressivt skal man gå efter den offensive rebound? Ja, netop Dark Hugis, der samler en fejl op. Altså kun første fejl i kampen. Ikke nogen Bakken Bears spiller udover Michel Diouf, der for alvor i fejlproblemer. Nej. Men det kunne også være, at man snart skulle se noget til ham igen. Ja. Selvfølgelig, hvis Galloway han kan kontere skud som det der, så Fjerni med en satset aflevering igen. Ellers fint Bakken spil for altså at kaste bolden godt rundt fra mand til mand. Ender måske med en med et lidt presset skud, men Samuel Michael prøver at finde King derinde. Og altså lidt stillestand her på 57-57. Det er jo lige nu kampen tager sit sin beslutning om, hvor den skal hen af. Og lidt star power ind igen for Kyberoterne. Abukar, der har været god for dem i dag. Længe siden vi har set Jake O'Brien. Ja, Monique han er lidt gassed. Ja, det kan godt være. Tror han har brugt rigeligt med kraft i første halvleg. Ja, Higgins tager træeren. Bang! Et vildt skud at sætte. Og der bliver også flexet lidt ud mod publikum her. Altså trepointsføring igen til Kyprioterne. Ortiz med en lidt mærkelig screening der. Dark Jukic igennem feltet. Prøv at finde Galloway. Bliver Bakken Bears bold. Er de lidt rusten nogle af de her systemer? Ja, det er de jo lidt. Det er ikke alt, der ser lige godt tilrettelagt ud i hvert fald. Men det er jo også, når man er vant til at se dem mod lidt svære modstandere, hvor der måske ikke bliver givet så meget fysik på forsvarsdelen, så bliver det automatisk lidt sværere at køre de systemer, man gerne vil. Og Kate Aftons har også forberedt sig på de her systemer. Ongvej, 3 point. Kort. God rebound af Bukar her. Og så har du ude af banen. Michael der træder ud. Og Tis der snupper bolden ud af hænderne på ham der. Kedavnos træner der nærmest ikke kan være i sig selv over at det er skidt. Det er også frustrerende det der. Ja. Især når de har jo simpelthen muligheden for at knække kampen til deres fordel lige i øjeblikket. Altså Michael har spillet en rigtig fin første halvleg. Her bliver han altså lige tørret. Fjerni. Og Tis på toppen. Morten Salert. Den kan træneren altså ikke. Jeg skal også lige til at sige, at du kan ikke stå brugt over den der. Jeg var lige i ham. Ja, det bliver vel bare en normal fejl, trods alt. Ja, selvfølgelig. Han bliver simpelthen bare fanget. Ja, fuldstændig. Godt lavet af Fjerni her. Og så to straffekast på grund af holdfejl, selvfølgelig. Plejer at være rimelig sikker på sin straffekast. Ja, det gør han. Får man selvfølgelig sagt.
det er simpelthen ren uheld, det der. Kan vi ikke kalde den? Det vil ikke have det på mine skuldre. Nej. Monik, han sætter den her. Det gør han den. Bringer Bakkenbergs ind for 2 point. Ja. Et minut 37 tilbage i tredje kvartal, inden vi tager hul på fjerde og sidste, hvor Bakkenbergs altså kan risikere at blive rigtig, rigtig presset. Ja, det vil jo... Så i forhold til den ro, man føler, der har været i truppen inden, som der plejer at være inden kampe, som man føler, man virkelig har styr på, så ville det være en kæmpe skuffelse ikke at gå videre for det opgør her. Ja, bestemt. Saler tager afsted. De førte altså med 15 point i første halvleg. Første kvartal, tror jeg det var. Ah, anden kvartal må det have været. Fjerni, nej. Ellers et udmærket skud at tage. Hagens mod kurven. Der kommer han altså helt op. Fjerni. Og Tista. Der simpelthen slår alt, hvad han kan igennem. Og får altså skaffet sig bolden her. Vanvittigt, hvor højt han kommer op. Fjerni. Hold da op. Og Tista kalder på publikum her efter. Han er ved at vende ind i hele vores setup her. Altså en mand, der kæmper. En mand, der giver nogle highlights her. Jeg er faktisk glad for, at han ikke vælte ind i os. Det er også. Det er, altså, det er en stor herre. Fjerni her. Så skal han selvfølgelig også skyde. 3 point. Han var dømt til at skyde den. Ja, nu har han lige fået publikum med. Han følte den. Her Hagens hurtig guard, de har her kyprioterne. Og stor center, de har her Abukar, 2 han er point. Så vildt til det skud der. Ej, men det er meget fundamentalt. Han går ind og gør sine ting stille og roligt. Store, tunge bevægelser. Man kan godt se, hvorfor han har været topscorer i en europæisk turnering. Ja, bestemt. Men alligevel også lidt atypisk for moderne basket med en center som topscorer, men det har han ikke noget problem med. Ja, så går det hurtigt den anden vej. Rory. Galloway! Galloway kommer for sent der. Og Rory, der er altså rigtig imponerende med en stærk forsvarsspiller bag. Ligger 2 point hjælp. Der bliver simpelthen ikke kaldt en fejl. Jeg tror simpelthen bare, at du bliver kaldt en goaltending. Alright. Drama. Det må man sige, altså Salas, der drama, lige her drama. I min forvirring får sendt 3-pointsforsøg afsted. Den går ikke. Og som altid mellem 3. og 4. kvartal skal vi have gang i lidt pauseunderholdning. Og lad os høre Anders præsentere den her. Så er der altså ikke tvivl om reglerne her. De er i hvert fald blevet ridset op. Ja. Altså krydser bolde, vi skal ud i her. Og Heine, der nok ikke har regnet med, at han skal ud i den her disciplin i dag. Han har i hvert fald taget klipklapper på. Alle ved, at man spiller bedst i klipklapper. Det havde jeg lige glemt. Sorry. Han misser i hvert fald de 2 første. Og man skal jo... Han vælger en alternativ taktik. Og det er også smart her. Den anden spiller, der kamuflerer sin brik med en hvid ovenpå en hvid. Det er umuligt at se, hvad han gør. Det er genialt. Og så lægger han en rød. Det er gennemtænkt. Så skal han da godt nok til at have far på, hvis han skal redde den her. Nej, men Heine, han er ikke til at snyde der. Han har set tricket. Niklas, han ved godt, hvor han skal ligge den der. Klog mand. Er glimrende. Bliver lige sonderet af terrænet her. Og det er jo bare en layup-maskine. Han simpelthen lukket ned. Heine med en lille floater. Og så lugter det lidt af en sejr til Niklas, der kan få sin 5. brik på. Ja, lige præcis. Som er løsningen. Og her lyder bosseren. Men den tæller ikke med i det her spil. Niklas vinder. Noget fra dagens kampsponsor B&O. Lækker lille præmie. Stærkt arbejde, Niklas. Havde også lidt mere, hvis vi lige skal lægge i Unibær, så har han jo mere baskettøj.
følende på. Det er lidt nemmere at spille i det tøj, han er på. Troet, i hvert fald. Ja, altså lange bukser og skjorte. Ja. Det er også mit foretræk. Helt sikkert. Ja. Han mangler kun sin All-Stars. Ja, det må man sige. Så har vi helt store. Tis her, der er inbounder til Darbo. Er tilbage ud med 6 point bakken Bears. Som sagt, de må tabe med max 8 point for at avancere til næste runde. Ja, 9 point, så er det altså overtid. Ja, lige præcis. Og nu Diouf altså inde igen her. Spiller, der startede kampen rigtig godt. Tyler Ongwae in and out. De har ikke rigtig haft held med de skud ude fra i anden halvleg, synes jeg. Og lad os se, om det ikke går op på Bears nu. Det er som om, det er ved at gå op på publikum, at det her skal gå galt. Ja. Det var der ikke mange, der havde regnet med. Prøv lige at se det her. Altså, har altså også nogle missilafleveringer ud nogle gange, hvis det ikke lykkes for ham derinde. Higgins går den her seriøst i! Hvor er han vild! Han er for vild, mand! En fuldstændig vanvittig træer, sådan et sted. Han er for vild. Ja, Darbo stille og roligt ind. Tager træeren, eller har han foden på linjen, det er lige meget, den går ikke i. Sakkeris, vi er på 9 point nu. Puha, og altså lige nu, hvis kampen bliver flot af, det gør den jo ikke, men så kæder aften os altså videre. Lige nu er vi i overtid. Undskyld, lige nu er vi i overtid selvfølgelig. 5 minutter ekstra, men der er selvfølgelig lige 9 minutter endnu. Fed matchup her. Godt forsvarsspiller Diouf. Og der skal holder altså cylinderen en arm helt op. De skal simpelthen have fat i den rebound der. Higgins kan han finde på at tage en til. Selvfølgelig kan han det. Og altså hypet af King tæt på 30 her. Godt spillet. Her er de tæt på at skræmme den her forsamling rigtig godt. Ongwae ind mod kurven. Finder Morten Salert. Den er kort. Ja, det kunne man se hele vejen. Desværre, for at ikke sendt den ret godt afsted, Salert. Kan du sige snakke om sved i håndfladerne? Altså mine, de er våde nu. Ja, det er en sø. Og her Higgins, Josh Higgins, der altså har taget fint over her i tredje og fjerde. Og den der, den går, det tror jeg. Ej, den... Og tæt på King for fat i en rebound her. Ej, og Tis der simpelthen... Higgins ind. Nemt layup. Og så står der altså 69-58. Forspring på 11 point lige nu. Og så skal de altså til at vågne op, bakken bærer os. Ja, det her, det ender i hvert fald galt, hvis det fortsætter. Snakker om deres sommerhi tidligere. Det kan godt være, at de ikke er kommet helt ud af det endnu. Michel Diouf. 3 point. Skal han steppe op, når det er vigtigst? Ikke nu i hvert fald. Det er meget lang tid siden, vi har set en scoring tæt på kurven på bakken, synes jeg. Ja, de har simpelthen... De har simpelthen bare spillet sig op, Kjertaften, og så også, må man ja. Også bare sige. Dækker simpelthen bedre og har den meget mere flydende angrebsspil. Den her zone, den har simpelthen formået at ødelægge bakken Bears. Her, og hvis den der går i, så er det altså også svært for bakken Bears at dække op. Ja, det er faktisk en god forsvarssekvens hele vejen igennem. Ja, lige præcis. Og tænker King er en spiller, de gerne vil have til at skyde derfra. Og Tis, der ikke rigtig ved, hvad han skal gøre her. Finder Diouf derinde. Fade away. Nej. Da. Skud, han plejer at sætte Diouf. Lidt panik over på bankens bænk lige nu også, synes jeg. At der ikke bliver taget slukket ud. At der ikke bliver taget en timeout eller et eller andet. Det er simpelthen som om, de ikke har svaret lige nu. Og Kjertaftners, de kører bare på, og tiden den går. Her er Abukar. 2 point mere på signalet. Og så kom timeouten også. Huha. Altså en kølig fedt arm her. Jeg ved ikke, om de... Hvor meget de selv havde troet på comeback i Cyprioterne, men nej, det ser da rigtig lige fornuftigt nu, ud nu. Lige nu der ser vi jo konsekvensen af, at bakken ikke formåede at holde den 20-pointsføring i første kamp. Ja, hold op. 73-58. Ja. Sikke et swing. Det må man sige. Huha, lad os se om bakken bare ikke har et lille comeback i sig. Nu er det jo simpelthen bakken, der skal ud af jagt. Det må man simpelthen sige. Det var ikke det, jeg havde regnet med i fjerde kvarter. Må jeg ærlig indrømme. Nej. Hvor går det galt for bakken, synes du? De var jo kommet blæsende ud. Deres angreb, så for at sige det mildt, så sejler det jo simpelthen. Der er jo, de skaber jo ingenting, og det bliver går til at blive noget rimelig individuelt lige nu, synes jeg. Altså Steffen Wick, der er ude og pumpe noget energi i drengene nu, altså helt inde på banen. Det er sjældent, man ser ham helt inde. Ja,
Og nu er det altså vigtigt, at de har så publikum med, ellers så de har brug for alt lige nu. Ja. Og altså, valg nogle rutinerede kræfter. Nu i Darbo Lærke på guard-positionen, der er Kudu for Ryan Evans. Og lad os se. Darbo ind mod kurven, får slået bolden ud, bliver Bakkenbergs bold. Og skal vi lige have ham i gang bag træerne igen? Oh. Du ved, han er clutch. Kan altså ramme et skud, når det virkelig gælder. Og så kommer Thomas Lærke rundt om screening. Dem har de egentlig fået ret godt styr på. Kate Abners, de her screening-spil til Lærke. Lærke til på missen, og rammer hans fod. Det bliver Kate Abners. Og altså... Nikos Dylianov, der virkelig får pumpet noget energi ind i drengene her. Der var han godt tilfreds med. Og forståeligt, altså... Jamen, hvis de bliver ved med at bremse Bakkenbergsen her, så løber de tør for tid. Imponerende, at de er kommet tilbage fra den håbløse start, de fik, eller det blev til. Første fejl, Thomas Lærke. Og det er fair nok, der skal ind og dækkes knaldhårdt op nu. Altså også vigtigt for Bakkenbergs, ikke blot at score offensivt, ja, men få nogle gode forsvarsstop. Og her er meget aggressiv på ham, Thomas Lærke. Vi ved, at han er en helt kanon forsvarsspiller. Der bliver byttet lidt her. Higgins igen, 5 sekunder på skuduret. Pas nu på den træer. Bliver en lang toer. Det er fremragende forsvarsspiller, Michel Diouf. Ja, super. Forsøger lige at vride sig rundt, men Diouf er altså vågen. Ja. Ja, Darko, der har leder i hænderne. Og så kommer opbakningen også. 3 point, Darko Jukic. Den er værsgo! Vigtig. Den er vigtig. Den er nemlig rigtig, rigtig vigtig, og det kan man også tyde på Valby Rigsgaard, flere op at stå her. Og det er vigtigt, at Darko det der. Det er her, sådan en spiller som ham skal steppe op. Her King Stylianov. Bang! 3 point. Svarer simpelthen bare igen. Og han begynder altså at kunne lukke kristenblodet her. En aggressiv mand. Darko Jukic igen her. Skal finde Diouf. Han går selv. Lægger 2 point i. It's Darko time. It's Darko time. Men altså stadigvæk. Hvis de bliver ved med at bytte scoringer, så kommer vi jo ingen vegne med... Ja, det bringer dem ikke rigtig tættere på. Diouf, der har King i Nodokurum. Ja, den kan altså godt vinde den her matchup. Det kunne han så ikke. Man må så også bare sige, altså cadeau til Kadafnes lige, de rammer godt nok nogle tunge skud. Det er glimrende, de scorer simpelthen på alt. Her Evans, vi har ikke fået meget fra ham i dag. Diouf, 3 point. Så god ud. Og den sidder der. Og dejligt at få ham tilbage på banen for Bakkenbergs. 13 point op har de nu. Ja, så den bliver tæt, den her Zacharias. Den bliver rigtig tæt. Og nu siger de altså et forsvarsstop, Bakkenbergs. Det vil være godt for dem. Her Rowe, der bare glider igennem feltet og går nemt mod kurven. De er jo for langsomt derhenne. Forsvaret er også faldet fuldstændig sammen nu. Diouf med en god screening. Plads til Jukic. Alligevel fint forsvarsspil kommer ud. Ja, den går i. Så kan han lægge 2 point i. Egentlig meget fint spil af Darko Jukic. Det er godt, at han er fuldstændig dækket op i sit opskud. Og... Men igen, som du siger, det er jo pointbytning lige nu. Ja. Ja, vi kommer ikke langt frem. 13 point igen nu. 3,5 minut tilbage. Her Rory på toppen. Glider fuldstændig igennem igen. Bliver også fejlet 2 point and 1. Det er fuldstændig håbløst, hvordan han kan få lov til det. Men jo simpelthen også bare en hurtigere mand i Michel Liouf, uanset hvor bevægelig vi kan tale Michel Liouf til at være, så, så er Rory simpelthen bare hurtigere på fødderne. Men måske han bare skulle fungere mere som noget hjælpeforsvar derinde, og så få dækket ham op med det samme. Problemet er jo, hvis der først er blevet byttet, og han står alene på toppen, så er det svært at få byttet rundt igen. Ja, igen kan du til Kjærdafnes for at sætte glimrende spil op. Og så har spillet meget bedre i anden halvleg. Altså 16 point nu. Ja, puha. Darbo her, Diouf på toppen, lang toer. Ikke god. Vigtig rebound ind om Darbo.
Evans kigger efter træeren. Lærke 6 sekunder på skud. Godt forsvar. Ja, det må man simpelthen bare og sige. Jeg synes, den er knækket nu. Den er fuldstændig knækket for bakken nu. Fuldstændig. Altså, den tror jeg simpelthen ikke, de kommer tilbage for den her. Lad os nu se, men ja, det er jo ikke fordi, det... Man sidder med fornemmelsen af, at det bare ligger og venter. Det her efterhånden ret store comeback, der skal til. Ja. Det er Kjetter Offners, der klart har momentum lige nu. Men man skal aldrig afskrive det Aarhus-hold her. Nej. Det er helt sikkert. Her er en spiller, der har spillet sig rigtig op her. Rory. Stiljanov. Endnu en, og så... Wow. Nu begynder han altså at kunne lukke videre arrangementen her. Han har sat nogle ekstremt vigtige skud. Her trænger han også en udmærket fejl. Ja, faktisk en ganske fin fejl. På ingen måde i fejlproblemer. Eller, så er de tilbage ud 67-86 på hjemmebane her. Det er 19 point nu. Det er i hvert fald ikke noget, vi har regnet med det her. Nej, det er ikke for godt. De har scoret 22 point i anden halvleg i Bakken Bears. Ja, på 17 minutter. Det er jo fuldstændig uhørt i forhold til deres standarder. Men altså, prøv at se de skud her. Det er jo heller ikke fornuftige skud. Nå, lad os se, om de kan få gang i et lille run her. Der er, hvor du skal forsøge at sætte det op. Ikke de store spilmuligheder, det bliver til Evans her. Hårdt mod kurven. Tyler Ongvej, 3 point. Faktisk et fint skud at få. Men det er ikke mange gange, vi så det her i sidste sæson, at bakken fuldstændig bliver altså spillet ud af banen, gør de jo lige nu. Fuldstændig, og et hold, som de egentlig sidder okay på i første halvleg. Jeg tror, vi måske har oplevet det 2 gange i sidste sæson mod Saratov og mod Würzburg på udebanen. Det er de eneste 2 gange i sidste sæson, jeg føler, at man sådan rigtig kan sammenligne det, der sker lige nu. Endnu en. Og så lukket. Altså nu må jeg sige, nu tror jeg, at den er lukket. Ja, det ser rigtig svært ud, det her. Stærk på en lille push-off. Ja, men altså, vi skal selvfølgelig huske, at Bakken Bears jo kan med 9 point for den... Med 9 point nederlag for den i overtid, og 8 point går videre, og det er vel i og for sig stadig muligt. Jo, det er det, men så skal vi heller... Der skal ikke være flere scoringer til Kjetter Offners, så... Nej, præcis, og her er Lærke, der kommer på King derinde. Nu er det ikke en særlig god position. Og der bliver de næsten straffet, Bakken Bears. Darbo den anden vej. Bliver kaldt en fejl her på... Simon Michael. Og han fejler altså ud der. Hans 5. fejl. Ja. Altså en flad stemning lige nu i Valby Rigsgaard. Han der er stille på... Ja, det er det godt nok. ...på tribunerne. Misser her og det går simpelthen ikke bakkens vej lige nu. Stadigvæk lidt lyd fra trummen her i halen, og han er fuldstændig varm. Jeg har aldrig set noget lignende i en anden halvleg her. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er jo helt sindssyge procenter, de rammer på alt. Men altså, vi må så også bare give cadeau. Altså, hvis man rammer så meget i en anden halvleg, scorer 52 point, undskyld. Fuldstændig vanvittigt, og de er altså hypet derovre. De er fuldstændig op og kører bænken. Tror du ikke, der var nogen, der havde tur at drømme om, at de skulle over og vinde over 20 point? Ej, det er godt nok vildt, det der sker lige nu. Kører altså lige her på de sidste dampe, og det bliver desværre ikke til Champions League i den her omgang. Det kan vi vist godt fastslå her med 28 sekunder tilbage.
Ja, desværre for Bakken Bears, det havde jeg ikke i min vildeste fantasi forestillet mig efter det første, vi så i kampen her. At det kunne gå så galt. Altså, vidt jeg husker, førte de simpelthen med 15 point. Ja, det tror jeg, du har helt ret i. Endnu en. Wow. Woo! Det bliver en god tur hjem til Kyberen. God snitter. De faktisk får uddelt her 25 point af den på nu. Fuldstændig. Darbo rammer ikke noget. Og så løber tiden altså ud. Bakken Bears, der fuldstændig taber momentum efter at have ført stort i kamp. Det må man sige. Taber 69-94 til kypriotiske Kerafnos. Puha. Mads, det hedder FIBA Europe Cup i stedet for igen i år. Det gør det. Og gruppen, den er jo faktisk allerede klar til dem. Det bliver kampen back for Østrig. Det bliver et gensyn med Ironi Nesiona fra Israel. Og så bliver det Zwolle, de hollandske mestre. Det bliver modstanderne i første gruppespil. Lige præcis. Altså, hvis vi skal trække lidt positivt med her, det er jo selvfølgelig en kæmpe skuffelse for Bakken Bears. Men så er vi tilbage i FIBA Europe Cup, hvor der har været rigtig mange spændende kampe i den her hal, og det bliver der altså også igen i år. Det gør der. Det er altid nogle vanvittigt fede kampe, der kommer her i Valbyriskohallen, når der er FIBA Europe Cup, så det glæder vi os til. Så selvom et nederlag her desværre på 69-94 ekstremt skuffende, så er det altså ikke farvel til europæisk basket, men i stedet for Champions League, så hedder det FIBA Europe Cup. Zacharias Splid og Mads Mogensen takker af for i dag. På gensyn. Programmet præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com.